Blue Bridge er en musikfestival, der præsenterer Stenderup Halvøens musikalske kræfter. Det er et enkeltdags arrangement og finder sted for 4. år i træk på Ingen bag Sønder Bjert Kirke, et lille stykke uden for Kolding. Navnene på plakaten har tidligere bestået af lokale kunstnere, men i år er der også gæsteoptræden udefra. Det her det er jo Blue Bridge Festival. Det er 4. år, vi holder en kæmpe fest herude på Stenderup Halvøen, og hvor vi har samlet det bedste af, hvad kan man sige, de musikere, som har tilknytning til Halvøen, og så toppet det med et par professionelle bands, som kommer og giver den gas. For at få en festival til at køre rundt med de mange opgaver, der skal løses, så er der en masse hænder til at hjælpe. Ja, det er der. Vi kunne ikke være her uden de frivillige. Jeg tror, vi er mellem 150 og 170 frivillige, som hjælper til for at få det her arrangeret. Så det er rigtig mange, der skal til. Men der er god energi herude og god opbakning. Der er mange navne på plakaten, med en masse god musik på både modersmålet og engelsk. En af sangerne var faktisk Philips egen datter, der optrådte for første gang sammen med medlemmerne i Ad Libitum. Vi prøver både at understøtte sådan altså en upcoming-bands og gymnasieband. Ja, min datter, hun spillede et gymnasieband nu her, men også andre herude fra Halvøen, som vi håber på, hiver guitar ned fra væggen og så har lyst til at lave nogle bands og komme ud og spille. Men vi vil også gerne krydre det lidt med at få nogle professionelle navne på, så det har vi også med i det år. Udover musik på scenen fik publikum også mulighed for at scrolle med på kendte danske sange. Der skal være musik for alle, og vi har haft Halvøen Synger til at lave fællessang herude. Og der stod jo en 300-400 mennesker og sang med på Kim Larsens sang og Shubidurs sang og lavede en rigtig, rigtig fed stemning der. Ivan McIntyre var et band fra Skotland, der spillede musik, da arrangementet var nået halvvejs gennem programmet. Og sidst på aftenen kunne publikum så høre de lidt mere kendte grupper. Vi glæder os sindssygt meget. Alt lå godt for kæmpe koncerter. De har spillet på de store festivaler over hele sommeren, og der kommer masser af folk med. Flere og flere i løbet af aftenen, der kommer og spiller her, så det bliver en stor fest. Som man kunne se på festivalen, var målgruppen meget bred, hvor både børn og voksne hyggede sig. Jamen altså, for mig at se, så snakker vi jo 0-90. Vi har haft tidligere på dagen, havde vi jo Hoppeline, som kom og spillede børnemusik for børnehavebørn og måske lidt ældre. Og så har vi haft jazz for måske, kan man sige, det lidt ældre, men også det yngre. Og så, jamen altså, jeg vil sige, der er musik for alle herude. En af de gæster, der var cirka midt imellem 0 og 90 år, mødte vi til en snak for at høre, hvad de synes om Blue Bridge. Det er fugtigt. Det er super hyggeligt. Ja, det, skiftende vejr, må man sige. Det går, Inger. Det er rigtig godt, men det er lidt, det er lidt koldt og lidt vådt. Men vi klarer det med paraplyerne. Ja, ja, kom her, Inger. Hvad synes I så om musikken? Det er dejligt. Det er lidt tal. Nu venter vi kun på rocken. Vi har ikke hørt så meget, men de to derovre, de har hørt det meste af festerne. Dem skal du nok lige have fat i, så. De to tulle nu derovre. Det vil lige have vendt over. Hvad synes du om musikken? Den er skidegod. Og øllen er godt. Det er bare fantastisk. Det har været mange forskellige musikgenre indtil videre, så det har været rigtig godt. Har I nogle favoritter i programmet her i dag? Hvad hedder de? Barcelona. Ja, glæder vi os helt vildt meget til at høre. Så vi håber, det klarer op, og der kommer lidt solskin. Ja, til noget god musik. Og man får en masse god social hygge herude. Ja, det gør man i hvert fald. Hilser det på en masse mennesker, som man ikke har set længe. Og jo. Det er en stor familiefest. Det er rigtig godt. Det var den fjerde festival, der blev afholdt i et lidt blandet vejr, men folk havde forberedt sig og medbragt paraplyer og regntøj. Arrangørerne har efterhånden fået en god portion erfaring, som giver et bedre overblik med de ting, der følger med til afholdelse af dagen. Ja, men altså, man kan sige, der ligger meget planlægning. Jo bedre planlægning, jo fed er det også at være en del af. Så vi planlægger jo, og det er bedre og bedre år for år til at organisere. Og i år har vi været rigtig gode til det.
Ja, en lille ting er, at vi gør mere og mere ud af selve festivalpladsen, så det er en oplevelse at være her. Der er jo masser af områder og fede steder at være herude, som man kan hygge sig ved. Og forhåbentlig sidde og få en øl, uanset om det regner eller solen skinner. Borgerne i lokalområdet har siden starten taget godt imod invitationen til at besøge festivalen og hygge sig. Ja, kæmpe opbakning. Altså, det er selvfølgelig primært de lokale, der kommer herude, og man må bare sige, det er jo fedt at mærke den opbakning, ellers kunne vi ikke gøre det her. Men vi mærker også, at der er større og større opbakning inden fra Kolding, og flere og flere, der interesserer sig for, hvad det er, der foregår herude. Og der er i hvert fald kommet en del inden fra Kolding-området, og vi slår jo publikumsrekord i år igen på 4 år, så det er mega fedt. Der er masser af musik på programmet hele denne lørdag i Sønder Bjert. Det er Blue Ridge Festivalen, der afvikles hele dagen i dag og slutter først kl. 24 i aften. Og der er mange gæster, der er på besøg herude, og de nyder den her gode musik og den gode stemning.